Hallo? Mester, vågn op. Så begynder festen, du. Det er tid til at sige farvel. Kom nu, altså. Medmindre du kan gøre sølv til guld, så er du vist af gæstlisten. Gjort sølv til guld, hvad mener du? Du ved, en runde firkant, ikke? Gjort det umuligt, har fået noget ud af tingene. Runden firkant? Jeg forstår ikke, hvad den har med sølv til guld at gøre. Idiot, det er jo fordi, du er idiot. Vent! Hvad? Jeg tror måske, jeg har en idé. En idé, siger du? Ja, om at gøre sølv til guld. Virkelig? Ja, måske. Det handler om rock'n'roll. Råb mod månen og skal ud over meningsløsheden. Du ved, ingen regler. Bare afsted. Bare afsted, siger du? Rock'n'roll handler om oprør for oprørs skyld og om at give verden og særdeles borgerskabet fingeren. Hvad helvede har det med sølv til guld at gøre? Problemet er, når det handler om rock'n'roll, så bliver selv sølv til guld. Ikke? Lad mig give dig et eksempel. Ja, det vil jeg faktisk rigtig godt høre, det der. Metallica, guldbandet. Ikke? Når det handler om rock'n'roll, så er Metallica guld. Ikke sandt? Og Slayer er sølv, ikke? Har jeg ret? Men alligevel er Slayer guld netop fordi de er sølv. De ville ikke være guld, hvis de var guld, eftersom de kun er guld, fordi de ikke er guld, men sølv. Det forstår jeg ikke helt, det der. Pointen er, når Slayer holder koncert, så kommer der 1000 mennesker i en grå hal. Og alle går helt amok. Pisser på gulvet og råber sig hæs. Kort sagt, de fyrer den totalt af, rører sig skæve og helt umulige. Og? Når Metallica spiller, så kommer der 40.000 i parken, hvor jeg halvdelen er revisor og ejendomsmaler, fordi den slags mennesker tænker frem i tiden. Planlægger lort og pis og indkøbsture ned til fucking mindste detalje, og derfor godt kan finde ud af at købe deres billetter et år i forvejen. De tager således regler og rammer og deres sortglaserede tegl med, og det er jo ikke meningen. I hvert fald ikke, hvis det skal være rock and roll. Jamen, hvad fanden har det med sølv og guld at gøre? Slayer er guld, fordi de er sølv. Hvis de var guld, ville de som sagt ikke kunne være guld. Oprør har brug for ikke at være alt for attraktivt. Det må kun være sølv. Ellers kan du ikke blive guld. Det er noget fucking vrøvl, det der.